Kasper og Brian på eventyr. Hvad så? Vi er nødt til at sidde lidt tæt. Ja. Nå, og sådan noget. Ja. Ja, stop så. Du smiler jo, Brian. Ja. Nej, ikke lige nu. Men måske senere. Ej, gider du ikke godt lade være? Okay. Hvor fremragende det gør. Den der rollator, det er næsten sådan en, du skal så tyk du er. Ja, shit. Så bor Brian herinde. Brian? Brian, hvad laver du? Jeg skal bare lige i bad. I bad? Ja. Du har ikke bad inde ved dig? Hvad? Du har ikke bad inde ved dig, har du? Jo. Nå, det har jeg ikke. Men Okay, Kasper, vi ses. Nå, men jeg går ind til mig. Du kan bare komme ind jo. Ja, hej. Brian, skulle du ikke i bad? Jeg er på vej. Jeg skal bare lige se, om du stadigvæk var der. Nå, okay. Ja, det er fint, hej. Men, Hey, Brian. Brian. Hvor skal du hen? Sagde du ikke, du skulle i bad? Hvad? Jo, men jeg skulle lige ud og ryge en smøg inden... Jeg kan godt ryge, hvis det er. Nej, du skal ikke. Ej. Så. Jeg går ind til mig selv igen. Jeg sov godt, men jeg kommer så langt. Ej, nu har jeg låst mig selv ude. Så skal du ned i reception. Kan jeg ikke sove med dig? Nej, det synes jeg ikke er så godt. Du bliver snorker. Så skal jeg ellers bare ned i reception. Ja. Skulle I bade, eller hvad? Ja. Okay. Lad os køre på tøjet. Ja, okay. Hej. Ses. Jeg sover altså bare her, fordi at... Jeg kan ikke sove der. De har sådan... De har ikke... De har lukket dernede nu og sådan noget. Ja. Så... Godnat, Kasper. Godnat. Kasper og Brian på eventyr.